Hvad så, holdet? Hvad så? I hvert fald, vi er lige nu på biograftur rundt i hele landet. Vi er ved Lyngby, vi nåede ikke lige at filme derinde, men der var fuldt booket, sygt nice, man. Det var crazy. Og hvis I ikke ved det nu, så kommer jeg ud med en filmteam. Albert, hop ind og se den. Køb billetter og læg stories ud, hvor I ser den, så vil jeg blive glad. Vi skal rundt de her steder, det kommer her. Men nu skal vi videre til Helsingør, hometown. Er du klar til det, ja. Olivia? Er du? Det er jeg. Fedt. Er du klar til Helsingør, Markus? Er det Helsingør, vi skal til nu? Ja, vi skal også til Frederikssund. Jamen, vi skal til Frederikssund først, ikke? Det ved jeg godt, jeg. Jeg har haft en dårlig oplevelse i Helsingør før, ikke? for et års tid siden, jeg oplevede noget. Jeg synes ikke, vi skal snakke om det på kamera, men det er ikke så godt. Det er jo min hometown, Markus. Nu må lige tage en slammer, det er jo Helsingør, ja. Ja. Er du klar, Olivia? Ja, jeg skal bare lige have min taske. Og det her, det er vores turdame. Hvad er det, hun hedder, Albert? Det er Tove. Og jeg sidder for os. Hvad siger du, vi ikke får frokost? Vi har ikke tid til det. Vi skal finde ud af, hvor vi gør det. Nå. Og gæt, hvem der har fået lov til at sidde foran. Hvem har det? Hvad siger I, venner, om filmen? Skal folk komme ind og se det? Ja, selvfølgelig skal de det. Det er en rigtig god film. Det er en mega god super film. Fed film. Den har det helt. Ej, det er en sindssygt god film. Jeg elsker selvfølgelig at se den. Er det ikke rigtigt, Tove? Nå, Dorte. Undskyld, Dorte. Ja. Ej, jeg gjorde det med vilje. Ja. Har du hørt, at det faktisk er den Rainer Garsen-film, der har fået bedst anmeldelser? Nej, det er billeder af mig. Nå, nej. Der er jeg sgu da. Jeg har jo fødselsdag på onsdag. På onsdag? Køber I en gave, eller? Var det ikke det, du sad for? Ja, det er ikke gave nok, at vi er her, jo. Og vi tager med. Hej, Majse. Hej, Majse. Hej. Så vi kommer til Helsingør, var Markus? Ja, vi sgu da. Det her, det er Majse. Hun er number one fan. Har du set filmen? Ja. Hvad synes du om den? Den var mega god. Hvor mange stjerner giver du den? Uendelig. Ja, det er det. Så kommer vi alligevel til Helsingør. Og mand. Ej, jeg kan nu også se, at Markus kigge. Alle hverdage kl. 18 går vi. Går vi 13:15:30. Det er en flot fyr. Må vi gå ind og vælge slik og sådan noget? Nej. Hvad er den fedeste film, Magnus? Det er det. Hej. Det er Danny. Kigger på her. Vi har faktisk fået mega, mega flotte anmeldelser. 5 og 4 stjerner, og det vil vi bare sige tak for, at I har anmeldt og ros mit skuespil. Også Markus' skuespil. Ja, også mit. Eller har de ros det? Det tror jeg ikke. Har de ikke? Ej, tak fordi I roser det og sådan noget. Det er mega nice. Så er der backstage. Er det backstage her? Jeg prøver at ringe. Oh, yeah. Og der er øl til os, så vi kan klare det. Let pilsen. Så vi kommer til Helsingør, Magnus. Det er vi. Er I klar til at se filmen? Ja! Ja, mega. Ja. Ja. Ej, kan man lige få lidt større? Glæder I jer? Ja. Og lidt større? Ja. Yeah. Hvad er det, du har? Et billede af dig. Ej, hvor fedt, mand. Magnus, det kan være, du skal være baggrunden nu. Jeg skal være baggrunden. Skal Magnus være din nye baggrund? Han skal være på min baggrund. Tak skal du have. Værsgo. Ja, så får jeg også lov. Hvad laver du her? Det er lige tager faktisk. Hvor er det, jeg har mødt Markus før? Nede på klubben. Er det du laver Helsingør, Markus? Nej, Albert. Han havde haft nogle alkoholproblemer og sådan noget. Har han det? Ja, så vi... Markus, altså... Du mobbede min bror. Du mobbede min bror. Hvad er det, du laver, Markus? Kan vi få en autografisk herinde? Er det ikke ham, Markus? Det er en klub, eller hvad er det? Ja. Så må I aldrig vaske jeres pander. Glæder jeg til at se filmen? Ja! Yeah. Vi kender godt din fætter, faktisk. Det er ikke så godt, så ja. Kendte din fætter? De sagde, jeg kender din fætter. Så skal vi videre, Magnus. Det skal vi. Hvor skal vi så? Så er det Hillerød. Hillerød. Magnus, hvad fuck sker der med de der venner der? Hvad laver du? Nogle børn, der sagde, hvad er det? Jeg fik forestillet, har I det fint med det, eller hvad? Igen, åbenbart. Nej. Næste gang, der gør vi altså større kamp. Vi synger lige Albert danser, klar? Ja, hvorfor gider de ikke synge den? Pigerne. Syng lige, pigerne. 3, 2, 1, syng! Fuck de her. Men ingenting gjorde os. Ja, i Hillerød. Hvad så? Olivia er med i Jeg kunne gøre dig glad, jeg gør dig glad. Det er lang tid siden, jo. 2 måneder. Nå, ja. Men i hvert fald, vi er i Hillerød. Meget, det bliver crazy. Vi har fået lidt på Instagram, dem der har været inde og se film. Se, hvad skriver folk her? Ham her skriver, fantastisk film. Tak for den fantastiske film. Den var mega god, stærkt arbejde. Håber du laver en ny film. Og det gør vi. Vi laver en ny film, hvis I hopper ind og ser den. Og så danser du lige, Magnus. Dans. Laura. Ja. Hvad for noget slik der? Chok. Nå, fuck. Hvad der? Chok. Hej. Hej. Jeg tager bare én, Jan. Må det? Jeg må tage én. Så skal vi vælge én. Jeg må få ét stykke slik. Hvad? Kan du vælge dem? Nej, de er så dårlige. Jeg må kun tage én, ikke, Jan? Vi tager én ad gangen. Nå, én ad gangen. Jeg siger en af gangen. Du må gøre hej. Så er det her, vi står, Markus. Ja, det står vi klar. Hey, igen. Dig kan jeg godt huske. Albert, det er dig. Sige på klubben. Ja. Markus. Jeg har også set dig med den der med Albers dans, det er min yndlings. Hørt den rigtig mange gange. Han har set dig på klubben, eller hvad? Jamen har han også. Synes du, hun er flot? Ja, han er rigtig flot. Ja! Yeah! Er I også klar til at se filmen? Ja. Yeah. Vi er så klar. Ja. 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 Vi laver noget Albers dans. Du ved ikke at se filmen, hvad synes du om den? Jeg synes den er god. Hvor mange stjerner giver du nu af 5?
før. Hvad siger du? Jeg så ham der, din ven Malik, i sådan en boks. Er Malik virkelig rig, som man siger, hvor han har så mange penge? Har du mødt ham? Ja, jeg har mødt ham, og han var virkelig flink og virkelig rar. Jeg fik et billede med ham. Du har mødt Malik? Og han er virkelig en rar person. Er han rig, eller noget, han plærer sig med? Giv 10.000. I har lige været at se filmen. Hvad synes I? Den var rigtig god. Vi fik et grineflip i den, yeah. Da han sagde, at du var en røv med flyveører. Hvor mange stjerner giver I den ud af 5? 5. High five. Så vil I have en god dag, piger. Tak. Vil du se filmen, eller hvad? Ja, selvfølgelig. Hvad er det, I har der? Det er ikke til dig. Det er sgu da løgn. Har I gjort et eller andet ved den, eller? Nej. Vi skal skrive på den her. Nu skriver jeg her. Rust. Ej, noget sejt hår. Jeg ved ikke rigtig lige, hvad det er, der sker med Albert og Laura sådan. Hvad er det, I laver? Nå, hej Mads. Hvad laver I? Det var meget lidt. Savner bare hinanden for film, men mig og Laura har lavet mange kyssescener. Jo. Så er det her. Så er det Albert dans. Vi har altid sagt. Flot fyr, mand. Hallo, hallo. Hej. Er I klar til at se film? Vi har jo lavet, som sagt, den her film her. Vi er spændt for jer, og det glæder vi mega meget til. Så vil vi også lige sige, at I nok kan sige, at mig og Laura, vi er kærester af filmen. Det vil vi faktisk også blive i virkeligheden. Kan vi ikke klappe det? Hvad har du der? Men Laura, skal vi være kærester? Jeg skal lige tænke over det. Ven. Ja, en ven med fordel. Ja, vi hopper videre til næste sted. Frederikssund. Det er min hjemby. Skal vi fortsætte den her gang? Nej, du gør I, Laura. Albert, nu er det mig. Albert, ellers så gider jeg ikke det der med, du siger, jeg er kærester. Hvad er der? Daddy, de har fået kæreste. Ej, Laura er meget sød, er vi ikke? Åh, det er I jo. Godt at sidde foran, Laura. Ja, det er så lækkert. Mamma har lige fået styringen her. Daddy, han er bare her bag i sammen med Markus. Ja, og ja. Markus kæreste. Han sagde Markus kæreste. Ja, han sagde okay, Markus' kæreste. Nej, ja. Nå, ja, okay. Jo. Ja. Hvad er det nu, det hedder, når man åbner gaver? Unboxing. Unbox, god. Så dig. Markus, jeg har fået en syg besked her. Håber, der er meget fis i at lave sådan en film. Så kan man så spørge, er der det, Daddy? Mig og Laura er blevet kærester, så okay. Er der damer i at lave film? Ja, er der ikke det? Der er der fandme damer i at lave film. Det er der også, selvom han ikke laver film. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Okay, mig og Markus, vi opdager noget, der er rimelig sindssygt. Der er en kinesisk YouTuber her, eller han vlogger i Kina, og han går på gaden, og de spiller emoji på gaden i Kina. Prøv at høre. You know, walk out at night, you don't see anyone on the street. Come on, guys. It's incredibly loud, and I'm gonna get hit with... Hvad laver, hvorfor spiller den der? Jeg bliver ved med at skrive. Anyway. Make it past that terrible. Oh, it's a terrible noise. It's not even a good song for her. Not even a good song. Hvorfor spiller de emoji en kinesisk kanal på kigger med? Han har flere abonnenter end Daddy. 430.000. The original China vlogger. What? Crazy emoji er gået worldwide. Og det mærkelige, jeg har fået videoer, hvor folk sender den fra Kina før. Jeg ved ikke, om jeg er kendt nede i Kina eller sådan. Jeg tror næsten, du er. Ej, det er jo sygt, det der. Det er da crazy. Skal du egentlig også lave engelsk? Det kunne godt være, at man skulle det nu eller på kinesisk. Jeg er inde på emoji-kommentarerne nu, Magnus. Og der er en fra Kina, der har skrevet det også. I have been addicted to this song for a long time. Ja, Magnus, jeg fatter det ikke. Den er gået worldwide i fucking Kina, man. Jeg vidste det, man. Det er fucking daddy, man. Jeg fatter det ikke. De elsker det jo. Det er fandme løgn. Hvad laver du her? Kom herude. Hvad så? Der er sat nogen efter det. Altså, der kommer sandwich? Der kommer sandwich. Nå, okay, Claus. Altså, prøv at Claus, han er faktisk den vigtigste. Hvad er det, det hedder? Operatør? Ja, det er det jo. I hele Danmark. Det var også ham, der stod på vores gala. Der står rigtig mange mennesker derinde. Claus, hvad synes du egentlig om filmen? Ja, jeg synes, det var godt. Jeg synes, det var rigtig godt. Jeg var enormt overrasket over det skuespil. Og en hjertevarm historie, altså. For real, jeg synes faktisk, det var rigtig godt, altså. Det her, det er. Det her, det foregår lige her. Så er det her, eller hvad? Er det ikke her, du skal stå og spille, eller hvad? Fyr den bare. Hvor går I hen? Du bliver bare her. Ses. Ses, Albert. Ja. Sådan. Endelig har vi fanset for os selv. Vi gjorde det. Ja. Er du der igen? Hvorfor ringer du så Albert? Jeg har ikke ringet. Jeg skal ikke stå derovre, jo. Du har faktisk en virkelig flot numse. Okay. Du skal ikke klippe det med i video. Fuck hovedet. Ulla skulle have været med. Vi mødte faktisk Ulla, det glemmer jeg film. Så er det her, så er det gang. Hej, vel. Kan I lide Ulla? Nej. Kan I lide Ulla, drenge? Ja. Kan I godt finde på at kysse med Ulla? Selvfølgelig altid. Klar til at se filmen? Yeah! Er vi klar? Der er godt nok kommet mange her, det er vi glade for. Det er dejligt at hoppe ind og se filmen. Hvad glæder jeg mest til? At se filmen. At se dig i filmen. Markus og alle kærester. Er det ikke rigtigt, I kærester? Hvad? Det er Albert Dans, laver vi Albert Dans. Daddy dance! Du skal høre Albert danse derude. Yeah! Er I klar til at se den? Ja! Yeah. Yes! Hvad er det for en trøje, har vi her? Tempelhelt! Er det jeres yndlingssang? Glad for. High five! Yeah. Er vi klar til at se film? Ja! Og det er jo
kæmpe, kæmpe. Frederikssund! Der var gang inde i Frederikssund, det var der. Ja, der var ædre gang. Nu skal vi have noget lækker mad, og jeg bestilte en flæskesteg sandwich, så hvor er den? Til dig her. Det har været virkelig nice på den tur her. Mega dejligt, der er så mange, der gider hoppe ind og se filmen. Husk at købe billetter ud, hvis I ikke har gjort. Og hvor kan I gøre det hen? På kino.dk? På kino.dk eller på biografens hjemmeside. Gør det, nu spiser vi liv. Så er vi kommet til Big Bio Herlev. Der har vi jo været før og lavet lidt... Og det gik vist ikke så godt. Ja, nu håber vi, at de er blevet glade igen. Jeg bliver sådan helt træt. Græder min øjne ikke. Hjælp lige her. Det filmer du ikke, det der, vel? Jo. Nu er Big Bio, og der skulle også være mange mennesker her, så det er nice. Vi er så glade. Kig, hvor mange der er, Markus. Stor fyr, der er der. Hvem er der? Det er sgu da dig. Det er sgu da lige her, vi har løbet på gangen næste år. Hvor gik jeg overalt? Der er godt nok kommet mange, hva'? Ja, crazy mange. Er I klar til at se filmen? Synes du, den var god? Ja. Hvor mange stjerner giver du ud af 5? 5. Hvad er det, I har? Okay. Hej, Pia. I har været til filmen. Var det en god film? Ja. Yeah. Hvor mange stjerner giver du ud af 5? 5. Kan du sige, hvem du står op af? Det er din film. Det er mig. Spørg mig noget, min ven. Ja. Er det dig, der har lavet den der? Nej. Men det er dig, der har valgt, at jeg skulle deroppe. Ja, det er mig, der har valgt, det er rigtigt. Kæft, for det godt. Velkommen til Team Albert. Nu er alle folk gået ind. Skal I ikke også ind og se den? Hvorfor er det, der står guf på jeres mave? Det gør der bare. Kan man gå over, og så kan man trykke på maven? Nej. Og så får man guf. Det kan man ikke. Guf-pigerne. Vi har fået en masse søde gaver. Så er der sådan en her, jeg fatter ikke, hvad det er. Løgn. Det er en fucking ny hat. Er den fed, Maus? Ja, den er god, den der. Albert, jeg elsker din video. KH Lorraine. Jeg elsker dig. Det er Lou Living Pizza. Kunne du finde på at blive kærester med mig med den her? Nej. Nej, okay. Hej. Hvor er det godt at se så mange mennesker. Det er bare at sige tak for. Det er jo Team Albert, det er jo ikke mig, der har lavet filmen. Det har sgu lavet filmen. Og der vil jeg bare sige, at mig og Laura har faktisk også kærester i virkeligheden. Er vi ikke også lidt kærester, eller? Skål for kaffe! Var det hyggeligt, Laura? Det var så hyggeligt. Du ligner en fjols med den der hat på. Og Markus ligner en fjols med den hat på. Så er der springvand, Rødovre, vi er så klar. Hej YouTube-kanalen. Hvad så? Se ham der, vi glæder os. Prøv at vi er kommet her, og vi har fået sådan en her. Jeg er træt af det. Sjæler vi sådan en her med hjem. Kom. Okay. Må vi det, Albert? Ja, for fanden. Vi tager lige den her med hjem. Vi tager lige den her med hjem. Vi bare ikke, vel? Vi siger tak, fordi I så med i dag. Det var mega nice. Husk at vende og se filmen. Den kører fra nu af 4. oktober. Mega mange gange tak til alle jer, der har været og se den. Dejlig fyr, dejlig fyr. Håber, at vi ses derude. Der kommer mange flere vlogs herfra, når vi er på tur, så det er jo grineren. Er det rigtig, Maus? Det er crazy. Det er fedt. Kom her, Maus. Kan du se, hvad jeg har lavet med dig? Husk. Du har givet mig sgu da et flot overskæg.